meget, som man kan se. Men jeg vil lige vise jer lidt. Så er der også nogle salt, jeg ved sgu ikke hvad det er. Men så er der salt, der kommer til overfladen, og så er der noget mega varmt vand nedenunder. Her er der ikke så meget vand, men det er godt nok saltet. Vi bor sådan langt derovre.